Den gode konsultation er en metode, som ved hjælp af en række guides, hjælper brugeren til at forberede en konsultation hos sin psykiater. Målet er, at brugeren bliver mere aktiv i sit møde med de sundhedsprofessionelle og får sat egne ønsker og behov i forhold til brug af medicin på dagsordenen. Guidesne kan også bruges i forbindelse med samtaler med distriktssygeplejerske, den praktiserende læge eller brugerens kontaktperson og de pårørende. Afsnittet Den gode konsultation indeholder blandt andet følgende guides. Medicindagbogen, hvor brugeren løbende kan beskrive sin anvendelse af medicin, oplevelse af symptomer, bivirkninger, søvn osv. Medicindagbogen kan på den måde hjælpe til at få et overblik over erfaringer med medicinen. En guide til forberedelse af konsultationen med psykiateren. Guiden indeholder spørgsmål, der kan hjælpe brugeren til at være forberedt til konsultationen og få sat sine ønsker og behov på dagsordenen. Endelig er der en guide til gennemførelse af konsultationen. Guiden indeholder eksempler på spørgsmål, som brugeren kan stille ved sin konsultation. Guiden kan også sikre, at brugeren og kontaktpersonen får en dialog om medicin og måske sammen øver en konsultation. I afsnittet kan du se tre videofilm, som viser arbejdet med guidesne. I den første film ser man brugeren Benedikte, som sammen med sin kontaktperson Janni forbereder sig til konsultationen hos psykiateren Dimitri. I den anden film ser man selve konsultationen, og i den sidste film ser man en opfølgende samtale. Du kan bruge film og guides til at blive inspireret til at arbejde med den gode konsultation.